Vi har Olga, som er 85 år. Hun er overvægtig, har type 2 diabetes. Hun har ødematøse ben og går med rollator. Hun har synsbesvær og har parfumeallergi. Jeg har Yrsa. Hun er 72 år. Normal af bygning. Fik en apopleksi for 3 år siden. Parese i højre arm og ben. Er kørestolsbruger. Har en elkørestol til, når hun skal ud. Vores situation er, at vi skal ud og købe julegaver bukser sammen med Yrsa og Olga, og vi derefter spiser noget frokost på Fisketorvet. Vores første hypotese lyder således. Vi antager, at indgang til centret og butikkerne er handicapvenlige. Nummer 2 hypotese er, at vi antager, at toiletforholdene er handicapvenlige. I parkeringskælderen er der rigtig fin skilning til handicapparkering. Der er store handicapparkeringer, og så er der ovenikøbet også lys i loftet, der viser, om parkeringen er ledig. Der er handicaptoiletter på alle etager, hvor der er rigtig god plads. Der er en nødhjælpsknap, der er dispenser med skrift på, hvor der står, hvad der er de forskellige. Der er ovenikøbet også håndlotion til de handicappede. Men det eneste problem, vi kunne se, det var, at håndtagene, som selv skal tage ned, de kan godt være lidt svære, hvis man først sidder på toilettet, og ellers er alt faktisk i meget fin stand. I H&M mangler der elevator til de handicappede. Der er ikke meget plads mellem tøjstativerne, så det kan godt være rigtig svært at komme rundt, specielt hvis man sidder i kørestol. I Message kan man ikke prøve tøj, da der er 2 trin op for at komme op til prøverummet. De mener ikke selv, der er plads til en rampe, og så mener de, at folk kan prøve tøjet derhjemme, og så må de komme og bytte det. Hvilket kan være rigtig svært, hvis man er handicappet og ikke har mulighed for at komme ud. I Zara er der rigtig god plads til at komme rundt. Der er rigtig store prøverum, og de har deres egen elevator til kunderne. På Dalle Valle tager de hensyn til handicappede, og der er rigtig god plads. Og vi antager, at personalet er til rådighed, hvis der er brug for det. Der er sat duftfriskere op i mange hjørner af Fisketorvet, blandt andet ved indgangen og på toiletterne. Og vi mener, at det ikke er hensigtsmæssigt, da Olga lider af parfumeallergi. Tænk nu, hvis man havde parfumeallergi, hva'? Ja, det tror jeg vist nok.